Kasper Berggren, 1-1 mod Kjellerup, hvor I også giver plads til to U19-spillere. Hvordan ligger det generelt i ungdommen, siden at, at man kan begynde at give plads til, til det i en, en kamp mod et Danmarksseriehold, der spiller med i toppen? Det er simpelthen super. Det er jo langt hen ad vejen super, at vi kan bruge de der unge gutter, ikke? Og de går jo også ind og leverer i dag. De går rigtig fint ind op begge to, så det er vi glade for. Og der har jo også været andre oppe at træne med, så ja, det er egentlig super godt, ikke? Og så længe de falder, så går de ind, som de gør i dag, så er der ikke nogen problemer. Nu ved jeg godt, de får kvarter, eller hvad de gør. Men det er jo egentlig bare lidt en bonus, at vi kan gøre det, hvis vi kommer til at mangle folk og så videre, ikke? Og det er også for deres udvikling. Altså, der er det jo super, ikke? At de også kommer lige op og lugter lidt til det, fordi at gå fra U19 og så til seniorfodbold, det kan være lidt af et spring en gang imellem, også rent fysisk og så videre. Så lige komme op og snuse sig i de her træningskampe, ikke? Og så er de også klar, hvis vi skal bruge dem i turnering. Ja. I forhold til den generelle balance, både først- og andenholdsmæssigt, har det vel også utrolig meget at sige, at HB nu er så godt fremme med ungdomsarbejdet. Hvordan vurderer du perspektivet også for andenholdet, som jeg ved, du er med omkring? Altså rent ungdomsmæssigt, så har vi jo reglen, at vi har jo Ostersen og Emil Kovrup op og træne med os fast som del af vores A-trup, ikke? Men reglen er, at spiller de ikke på første hold, så spiller de på vores U19-hold. Ja. Så derfor får vi ikke dem ned og spille på vores anden hold, og det synes jeg også, der er super, så vi går ned og hjælper vores U19 til at ligge så højt som muligt. Så på den korte bane er det sådan, det fungerer, ikke? Men så ved jeg også godt, så får vi mange U19 op til sommer, og det er også derfor, vi skal være stærke til at holde fast i det, så vi kan få vores anden hold så højt op at spille, så de er klar til, at når vi går ned og henter en anden holdspiller, jamen så er han stærk og i et ordentligt tempo, så vi ikke får indhold for langt ned også. Så det er vigtigt. Så i forhold til kampen mod Kjellerup, 1-1 mod et hold, der spiller i toppen af Danmarksserien, er det ikke et godkendt resultat? Resultatet er godkendt? Ja. Spillet mellem felterne er nok ikke godkendt, synes jeg ikke. Vi spiller jo ind på en fin bane og så videre. Og kommer faktisk ok fra start de første 5-10 minutter. Så overlader vi egentlig alt initiativ til Kjellerup, ikke? Og det kan være et ufortjent, hvis de har ført det i pausen. Så resultatet er fint, ikke? Og vi er ikke helt tilfredse med nogle ting i spillet. Men heldigvis en træningskamp, så vi kan nå at rette det, ikke? Men helt fortjent, at vi får 1-1, er det nok ikke. I kommer også fra en kamp mod Skive, ja, hvor I taber 2-1. Er der nogle ting, der skal arbejdes med nu her, hvor man kan sige, at I nærmer jer sæsonen? Er der nogle justeringer, hvor man kan sige, at de sidste, I har sagt lidt de sidste to kampe her? Ja, de sidste to kampe bliver kørt mere som almindelige turneringskampe, ikke? Nu har vi brugt meget tid på at have mange med til kampen og så videre. Så det er klart, der er lige nogle justeringer, ikke? Men vi er jo ikke langt fra. I Skive har vi bolden 60-40, ikke? Og chancer nok til at vinde kampen, selvom vi lukker to mål ind. Så det er ikke sådan, at vi står og ryster i bukserne over det, at det er helt skidt. Men vi skal selvfølgelig slå Skive, og vi spiller 1-1 mod Danmarks hold i dag. Vi skal jo ikke sådan male fanden på væggen endnu. Så det er jo fint langt hen ad vejen. Der er bare nogle ting, der stadig lige skal rettes, og der er lige nogle ting, ikke? Vi skal også huske, at vi har mange nye spillere et eller andet sted, som også lige skal implementeres i vores system og så videre. Så lige, hvis man lige ser de to kampe isoleret i Skivekampen og så i dag, så kan man jo godt sige, at det ikke er helt godt nok. Men igen, hvis man ser på den lange bane, ikke? Og så får vi spillet de rigtige spillere ind og så videre, tror jeg. Så det er jo egentlig rigtig godt, og det er også fint nok, at vi ikke får de bedste resultater med os fra træningskampen af altid. Ja. Så I er ved at gardere jer til, når det bliver alvor? Det skulle vi gerne, og vi skulle gerne være helt klart, ikke? Altså, det er jo altid svært, ikke, at vurdere, hvordan der vil ledes, ikke? Man kan jo også gå ud og vinde alle træningskampene, og så når man kommer til turnering, så er du måske for meget overmod og alt det her, ikke? Så vi håber, vi står snor lige nu her den 5. april. Det lyder godt. Tak for det. Selv tak.